været hyggeligt. Hvad fanden laver du blowjob? Hvad kan jeg så spille til lagene på os? Du spiller der. Max kommer med sin fælde. Okay. I tænker, at den kommer videre. Du spiller kampen, lige ved PM's røv. Og for helvede med at have sur kommer og animere med til lille boldtyr. Nej, tak. Hvad var det for noget Chris? Shit i hovedet. Jeg tyrer det er i kattefriks spørgsmål. Hvor er du klam, mand. Gør den her. Jeg rager på hinanden, mand. Hvad er det ulækkert? Meget vigtigt. Og jeg kan så meget. Der er den hedder de 3 bøger.